Sådan der. Så får vi Marie med igen på egen film. Husk at like alle mine filmer på YouTube, helt op på 1 million like, og jeg bliver glad, hvis I gør det. Den her film, den er lang. Sådan ved I også det. Ja. Jeg er lige i gang med at oplade min iPad. Så er den der. Og nu er jeg på vej til at slå teltet ned. Og solen den skinner i dag, søndag. Sådan der. Så får vi sådan der. Sådan der.
What's it to this girl? Do you know what you asked it? So listen to that. Yes, okay. Yes, you knew you. Send it up. Of it in Bella. Second. Und von mir vereint. Ni new hat for no since kick him yet. Ich habe mir die Linie da einfügen.
Ja. Jeg er bare lige ved at få opladt iPad'en. Men der er ikke noget lille lus. Sådan der. Sådan. Jeg får rigtig meget med på egen film. Du må endelig huske at like alle mine filmer på YouTube. Helt op på 1 million like, og jeg bliver rigtig glad, hvis I gør det lige med det samme, når I får tid til det. Og det er bare så I ved det, så nu ved I det. Gør lige sådan der. Så får vi meget mere.